Ja, så går vi til næste oplægsholder. Det er professor Henrik Svensmark fra DTU Space. Jeg ved, at han principielt kunne gå 3 milliarder år tilbage, men jeg tror, vi nøjes med de sidste 500 millioner år i vores rummets betydning for livet på jorden. Velkommen. Ja, mange tak. Jeg skal fortælle om noget forskning, som vi har bedrevet nu snart i 20 år. Og dengang jeg startede, der var det sådan set bare en idé om, hvordan solen kunne påvirke jordens klima. Men der har været nogle overraskelser på vejen, og igennem alle de år har vi jo lavet nogle opdagelser, som jeg synes er utrolig interessante. Og det er dem, jeg vil godt vil prøve at præsentere her i dag. Mit foredrag er opdelt sådan nogenlunde som det her. Så først vil jeg omtale sammenhæng mellem solaktivitet og klima. Det er sådan, at hvis hver gang der er en forandring i solaktiviteten, så ser det ud som om, der er en forandring i klimaet. Og det, som vil være en af altså hovedrollen, det er faktisk den kosmiske stråling. Og ideen er, at det har noget at gøre med skyerne at gøre. Og så vil jeg omtale lidt, hvad den sammenhæng kan være, nogle af vores eksperimentelle resultater og nogle observationer, der understøtter det. Og så kommer vi til den del, som jo er titlen på mit foredrag, som har at gøre med betydningen for livet på jorden. Men lad os starte. Her har vi en model af vores Mælkevej. Der er omkring 200 milliarder stjerner. Og en af de stjerner, det er så vores solsystem. Men der foregår en hel masse processer. Der er jo gas, som kondenserer og bliver til nye stjerner. Og nogle af de stjerner, de vil være tunge stjerner. Og der vil vi faktisk, hvis de har en masse, som er større end cirka 8 solmasser, jamen så vil de ende deres liv i det, vi kalder for en supernova-eksplosion. Og det er interessant i den sammenhæng, at det laver en chokfront, der bevæger sig ud i det interstellare medie og accelererer partikler op til meget høje energier. Og det er sådan set, det er formodentlig hovedårsagen til de energetiske partikler, som er i rummet. Der er selvfølgelig også andre processer, men det er nok hovedårsagen. Og i hvert fald til de partikler, som er interessante for det, jeg kommer til at fortælle om. Se, de partikler, de kommer så ud for verdensrummet, og de vil så komme ind mod vores solsystem, hvor vi forestiller os, at det er vores sol, og vi har nogle planeter omkring. Jamen, så har vi et stort område, som vi kalder for heliosfæren, og det er den del, som solen direkte påvirker med solvinden. Det er i virkeligheden, man kan sige, solens aktivitet, som dækker et enormt område. Og her der kommer så, kan man forestille sig, partikler fra den kosmiske stråling, som prøver at komme ind, og de bliver så spredt i din magnetiske turbulens. Og det gør så, at antallet af kosmisk stråling herinde er cirka halvdelen af, hvad det er herude. Så der er en skærmning imod den kosmiske stråling. Se, nu er det ikke sådan, at solens aktivitet er konstant. Det vi ser her, det er solens overflade taget i ultraviolet lys. Og der ser man sådan nogle solpletter, og man får faktisk nogle magnetfeltlinjer, som går ud. Og når solen er meget aktiv, så det skjold omkring alle planeterne, altså vores heliosfære, den kan så blive kraftigere og dermed skærme mere. Det vil sige, at solaktiviteten er i stand til at skrue op og ned for den kosmiske stråling, som kan komme ind til jordens overflade. Men selvom nogle af dem bliver skærmet, så kommer nogle af dem jo ned i toppen af atmosfæren. Og det er det, man ser her. Det er en simulering af en proton, som kommer ind med meget høj energi og rammer ind i luftens atomer. Og der ser man så de her reaktioner, hvor at en partikel de støder ind i hinanden, og så giver den energien videre, og det laver en kaskade ned igennem atmosfæren. Og de kaskader, det er jo noget, som sker hele tiden, og det betyder, at også hvor vi er nu, der kommer kosmisk stråling ind. Vi har cirka
70 millioner per kvadratmeter ved jordens overflade. Og det betyder, at vi bliver gennemhullet af de her partikler hele tiden. Og de laver ladninger. Men de laver også nogle andre ting, som er interessant. Det er, at det er så energirigt, så vi laver nye grundstoffer, og så kosmogene isotoper. Og de kosmogene isotoper, de kan for eksempel sætte sig på en aerosol, så kan det blive til til noget sne, der falder ned på indlandsisen. Og så ved at se på indlandsisen, hvis man laver sådan en iskerne, så kan man sige noget om, hvor aktiv solen har været tilbage i tiden. Hvor meget kosmogen isotop, der er på et givet tidspunkt, siger noget om, hvor aktiv solen har været. Udover for eksempel beryllium 10, så kan det være sådan noget som kulstof 14. Kulstof 14 bliver også dannet af den kosmiske stråling. Det går ind i CO2, som så går ind i det biologiske kredsløb. Det kan for eksempel gå ind i træer, og så kan man få kulstof 14 ind i årringene i træerne. Og ved at kigge på årringene, så kan man sige noget om, hvor aktiv solen var på et givet tidspunkt, ved at se, hvor meget kulstof 14 der er i forhold til kulstof 12. Se, det var den kosmiske stråling. Så er det interessante, og det er der utallige af studier, der har vist, at hver gang der er en forandring i den kosmiske stråling, så er der tilsyneladende en forandring i jordens klima. Og jeg vil prøve at vise et enkelt eksempel her. Det er fra en grotte i Oman, hvor man har de her stalagmitter, altså drypsten, og de bygges langsomt op år efter år, og man kan datere, hvornår og hvor gamle de er, også ud fra isotoper. Og ved at måle for eksempel ilt 18, så kan man sige noget om, hvor varmt det vand, altså hvis det kommer fra vand, hvor varmt det vand var, da det blev fordampet, og det her det blev fordampet fra det Indiske Ocean. Og der ser man her, det er fra mellem altså 9.000 år siden og så til 6.000 år siden. Der kan man se, at der er nogle smukke variationer i den her nedbør, eller temperatur af den nedbør. Og hvis man så kigger op, der har vi så kulstof 14, det er den kosmiske stråling. Og der kan man se, at der er en ganske god overensstemmelse imellem de to kurver. Hvis vi forstørrer op her mellem 7.900 og 8.300, så får vi den kurve hernede, og der ser vi her variationen, hvordan den smukt er afspejlet helt ned i detaljen. Og det er bare et eksempel. Der er utallige eksempler af den type. Lad mig vise en til. Det er de sidste 1000 år. Der har vi her... Det er nutid, og det er 1000 år siden. Vi har middelaldervarmen. Her det er en rekonstruktion af temperaturen. Så kommer vi ind i den lille istid. Det er en meget kold periode. Og så stiger temperaturen, hvor vi kommer ud af den lille istid. Hvis vi sammenholder det med kulstof 14 hernede, så kan vi se, at der er en god overensstemmelse imellem de to. Der er en ting, man skal lige bemærke, det er, at den kosmiske stråling, den stiger faktisk nedad på den her figur. Det vil sige, når der er mere kosmisk stråling, som vi har her, så er det koldt på jorden. Så mere kosmisk stråling giver en kold jord, lav kosmisk stråling giver en varmere temperatur. Se. Det, jeg har vist, det er jo sådan set bare en korrelation. Det, jeg vil være vigtigt at gøre, det er at prøve at kvantificere, altså, hvor stor er effekten egentlig af solens energi, som kommer ind i systemet, de forandringer, der er. Er det bare et meget lille signal, eller altså et lille ubetydeligt signal? Hvor stort er det? Og det kan man faktisk kvantificere, og en måde, det er blevet gjort på, det vil jeg kigge på havniveauet, og det her det er ændringen i havniveauet, altså raten af ændringen af havniveauet. Det er fra 1920 og så frem mere eller mindre til nu, og den sorte kurve den viser, at der faktisk er den her 11-års periode i ændringerne i havniveauet. Den røde kurve
Det er en rekonstruktion af solens udstråling. Så det ser ud som om, at havniveauet raten, det udvider sig og trækker sig sammen. Og grunden til, at det udvider sig, det er jo simpelthen, fordi der kommer mere varme ned i havet. Og når varmen kommer ind, jamen, så udvider vandet sig, og så ser man, at havniveauet går lidt op og ned. Og det kan faktisk kvantificeres og sige noget om, hvor meget energi, der faktisk går ud og ind over en solcyklus. Og det viser sig, at det faktisk størrelsesorden mellem 1,5 og 1 watt per kvadratmeter over sådan en 11-års periode. Det er faktisk ret meget. Fordi hvis vi ser bare på solens udstråling, den ændrer sig faktisk også. Det vi kalder for solkonstanten, den har nogle ændringer over den 11-års periode, men den er cirka mellem 5 og 10 gange mindre end den effekt, vi rent faktisk ser gå ind i havet. Så der skal være et eller andet, som forstærker den energi, som går ind i havet. Vi skal finde et eller andet, der kan forstærke det. Og den idé, som vi har arbejdet med, og som grundlaget for mange af de her studier, det er den idé, at den kosmiske stråling kan ændre på jordens skydække. Det er sådan, at skyer, de køler faktisk jorden med omkring 30 watt per kvadratmeter. Og hvis man nu lavede en systematisk ændring i jordens skydække, jamen så ville man meget let kunne lave en ændring i den energibalance, der er. Det vi lige så, det var jo ændringer af størrelsesorden 1,5 watt eller 1 watt. Og det vil sige, at det er sådan set bare nogle små ændringer i skydækket, der skal til for at forklare, hvad vi ser. Og dengang vi havde den idé med, at det kunne være skydækket, jamen så var det vigtigt at prøve at finde nogle data til at undersøge det nærmere. Og det er sådan set en af de resultater, jeg viser her. Det er fra satellitobservationer af lave skyer. Og fra et datasæt, som hedder ISKIP. Og det er fra omkring 83 til 2005, jeg viser de her data. Og den blå kurve, det er de her lave skyer. Her har vi en kraftig El Niño i 98. Og så ser vi den røde kurve, det er ændring i den kosmiske stråling. Og den går op og ned på grund af den her 11-års solpletperiode. Og man ser, at der er en smuk korrelation, og det kan jo så være, at det kan være en tilfældighed, det kan jo være... Det kan også være, at der er en fysisk mekanisme. I hvert fald er det inspiration til at gå videre, og det var det også dengang. Og det var jo noget af det første, vi lavede. Og det første artikel kom i 97 sammen med Friis Christensen. Og hvis vi ser på den variation, der er her, så er den størrelsesorden 1,5%, eller deromkring. Og det gør faktisk, at energien, som ville gå ind og ud af systemet over en 11-års periode, det svarer meget godt til det, vi rent faktisk observerer. Så man kan sige, at det er sådan nogenlunde konsistent, og så skyerne er en ganske god kandidat til at forklare det her. Så det, jeg har vist indtil nu, det er, at der er evidens for en forbindelse mellem kosmisk stråling og klima. Der er så mange empiriske og studier, der viser, at der er en sammenhæng. Og vi tror så, at det kan være, at det har noget at gøre med den kosmiske stråling, som kommer ind i atmosfæren, som på en eller anden måde kobler til jordens skydække. Men det springende spørgsmål er selvfølgelig, hvad er den underliggende mekanisme? Og det har så været det helt store problem, og faktisk det, som vi har arbejdet absolut mest på. Og for at forstå, hvad det er, det går ud på, så kan vi lige prøve at se på, hvordan skyer rent faktisk bliver dannet. For at danne en skydråbe, altså det er typisk en vanddråbe, så skal den faktisk have en overflade, hvorpå vanddamp kan kondensere. Og det er det, vi kalder for en skykondensationskerne. Men for at få skykondensationskerner, så viser det sig, for eksempel over havet, at mange af dem, de er faktisk dannet direkte fra gasser. Så gasser kondenserer ind til nogle klynger,
som så langsomt vokser op, og de skal have en vis størrelse, omkring 50 nanometer, for at de kan påvirke skydækket. Hvis de er for små, så vil de ikke aktiveres, selvom der er en overmætning, og så skal overmætningen være større end det, man observerer. Og ideen er så, og det var den oprindelige idé, at når den kosmiske stråling kommer ind, så laver den ladninger, altså plus og positive og negative ladninger. Og det kan så hjælpe på stabiliseringen af de her klynger, og dermed give, at hvis der er mere kosmisk stråling, så laver vi flere af de her aerosoller. Og så er spørgsmålet, hvis vi laver flere aerosoller, vil det så påvirke skyerne? Og det kan man faktisk se meget smukt i den følgende satellitbillede. Det er et satellitbillede over havet, og det man ser, det er områder med lave skyer. Og det I ser her, det er faktisk skibe, der er sejlet afsted. Alle de her striber, og det er deres skibenes udstødning, som sender aerosoller op. Og det, der sker, det er, at der dannes langt flere skykondensationskerner i skibssporet. Og det gør så, at der kommer langt flere skydråber, og skyen bliver langt mere hvid. Og det vil sige, at hvis man ændrer på skykondensationskernerne, altså på aerosollerne, jamen så ændrer man simpelthen på strålingsegenskaberne af skyerne. Og hvis man kan gøre det over hele jorden, så vil det være en meget effektiv måde at systematisk ændre på strålingsbalancen. Og det er sådan set det, der er grundideen i det. Så med de idéer, som vi havde, så kan man sige, at vi kunne så begynde at teste det eksperimentelt, og vi har lavet en hel række forsøg i forskellige omgivelser. Det her, det var et forsøg, vi lavede i en mine i England, hvor vi faktisk var en kilometer nede under. Og her har vi et andet forsøg, hvor vi faktisk var i Aarhus og brugte deres accelerator til at give os de partikler, vi skulle bruge. Men alle de her forsøg, de munder ud i det samme. Det er, at når vi forøger den strålingen i kammeret, altså det, der svarer til kosmisk stråling, her i det her tilfælde er det gammastråling, så opnår vi heroppe af, hvor vi måler dannelsen af små aerosoller, at når vi forøger strålingen, så laver vi faktisk flere af de her små partikler. Det vil sige, at der er en mikrofysisk mekanisme, så når vi ændrer på ionisationen i kammeret, jamen, så danner vi simpelthen flere af de her små partikler. Så de her partikler, det skal I huske på, de er kun cirka 3 nanometer store. Så det her forsøg, det var jo lavet i 2007, og der har været et stort forsøg i CERN, som i 2011, hvor de brugte deres accelerator, eller en af deres acceleratorer dernede, som fik det samme resultat, nemlig at kosmisk stråling eller partikler, de hjælper simpelthen til at lave ekstra aerosoller. Så det kan jeg sige, det virker jo umiddelbart rigtig godt for teorien. Men der er et problem. Fordi, som vi talte om før, så skulle de vokse op og blive til skykondensationskerner. Og det, som eksperimenterne har vist, det er sådan set bare, at vi kan simpelthen danne flere af de her partikler hernede. Men de skal vokse op i atmosfæren, og det er måske en proces, som tager fire dage over havet. 4 til 5 dage. Og det, man så gjorde, det var, at man prøvede at simulere. Altså, man lavede modeller, hvor at, man så prøvede at simulere den her efterfølgende vækst. Og der siger de alle de modeller, at de ikke vokser op og bliver til skykondensationskerner. Og hvis det er rigtigt, så kan man sige, så er teorien død. Så dur det ikke. Der gjorde vi så det i 2012. Der lavede vi faktisk forsøg, hvor vi efterprøvede det simpelthen eksperimentelt, hvor at vi enten lavede partiklerne. Vi indførte nogle partikler, men vi havde ikke nogen stråling på. Og så lod vi dem vokse op. Og så så vi jo, hvor mange der voksede op. Og så lavede vi et forsøg, hvor vi havde stråling på, og det vi så, det var faktisk, at når vi havde stråling på, så voksede alle partiklerne op. Så rent eksperimentelt mener vi, at vi ser,
den her vækst, som er i modstrid med de gængse modeller. De har simpelthen ikke den fysik, der skal til. Men vi kan faktisk gøre det lidt bedre, fordi selvom vi viser det i vores eksperiment, så vil folk jo sige, at jamen det kan godt være, at I ser noget i jeres eksperiment, men ude i den virkelige atmosfære, der er tingene så kompliceret, og der sker så mange processer, så det I taler om, det vil formodentlig drukne, så det virker ikke. Men det gode er, at vi kan faktisk bruge nogle eksplosioner, som kaldes for coronamasseudkastninger, altså noget plasma, der bliver smidt ud på grund af magnetisk aktivitet på solen. Og hvis det rammer rigtigt i forhold til jorden, jamen, så kan det få den kosmiske stråling til at dykke. Og det vil sige, at vi kan faktisk, altså jeg opfatter det nærmest som et naturligt eksperiment, hvor vi kan teste den her forbindelse mellem kosmisk stråling og atmosfæren. Så ideen er, vi har sådan noget plasma, der bliver smidt ud fra solen. Så hvis vi forestiller, at solen er her, og her har vi plasmaet, der kommer ud. Så hvis jorden er det rigtige sted i forhold til det plasma, så vil den kosmiske stråling give et pænt dyk. Og der kan vi jo så sammenholde det dyk, og så kan vi se, hvad der sker med satellitobservationer af jordens skydække samtidig. Og det er noget af det, som vi har faktisk brugt en hel del tid på, og resultatet det er meget godt opsummeret på den her figur. For det vi ser, det her det er for fire forskellige datasæt, og det vi ser her, det er den kosmiske stråling, der dykker. Det er dag 0, så det er noget, der sker inden for nogle få dage. Og her har vi 20 dage efter minimum, og her har vi 15 dage før. Og det her, det er noget, der hedder RNET, og det er faktisk aerosoller, man kigger på. Og der ser man, at aerosollerne faktisk dykker i dagene efter den her hændelse. Hvis vi kigger på det flydende vand i skyer over havet, så ser vi samme historie, at vi har et dyk. Og vi ser det faktisk i alle de data, vi har. Så det ser ud som om, at vi har hele kæden fra solaktiviteten, altså til den kosmiske stråling, til aerosollerne og til skyerne. Så der ser ud som om, at tingene virker i den virkelige atmosfære. Så man kan sige, at det er der, hvor vi står, vi arbejder nu videre rent eksperimentelt til at forstå noget med omkring den her vækst, som vi ikke helt har forstået. Men det vil jeg lade ligge. Men det, at jeg har antydet indtil nu, det er, at der er en sammenhæng og en mekanisme imellem jordens skydække og den kosmiske stråling. Og det, vi har set indtil nu, det har jo været solens aktivitet. Så nu vil jeg gå over til den sidste del, som er rummets betydning for livet på jorden. Og før har vi set på, som jeg sagde, solens aktivitet. Og solens aktivitet, den kan ændre den kosmiske stråling med størrelsesorden 10%. Og det kan den så gøre. Det vi så jo, det var inden for dage, men det kan også være ændringer over 100 år, og det kan være ændringer over tusinder af år, hvor solens aktivitet går ind. Men den kosmiske stråling, den kommer jo ude fra rummet. Der er de processer, som skal vi sige, giver den kosmiske stråling, altså fra stjerneprocesser. Og de processer, de kan faktisk ændre den kosmiske stråling med 100%, men det er på en helt anden tidsskala. Så nu kommer vi til at tale, i stedet for op til tusinder af år, så er det millioner af år, vi kommer til at se på over det her. Og her har vi en meget simpel model af vores mælkevej. Den har kun to spiralarme, og den er meget simplificeret. Men det vi ser, det er, at stjerner de bevæger sig rundt om galaksens centrum. Og i vores mælkevej, og hvor vi er, der er det ca. 230 millioner år, det tager for en omgang. Men vi ser de her spiralarme, at stjernerne de faktisk går igennem spiralarmene. Og i spiralarmene, der er det faktisk der, hvor den meste stjernedannelse sker. Og det vil sige, at det er også der, hvor at de store stjerner bliver dannet, og det er dem, som eksploderer i supernovaer. Så de her røde klatter, I ser en gang imellem her, det skal forestille supernovaer, der går af. Og
Hvis vi så er en stjerne, der går igennem et område, hvor der er mange supernovaer, der går af, så er der også meget kosmisk stråling. Så ved at bevæge os rundt gennem millioner år, så kommer vi ind og ud af områder, som har mere eller mindre kosmisk stråling. Se, det her det er jo sådan set en tegneserie af det, og det, der har været det store problem, det er at prøve at rekonstruere, hvilken stjernedannelse, der har været tilbage, hvor vi faktisk taler om de sidste to omgange, vi har haft omkring galaksens centrum, de sidste 500 millioner år. Og til det formål har jeg brugt det, der hedder åbne stjernehobe. I kender en åben stjernehobe, altså det er sådan, at vi har noget gas i vores mælkevej, så på en eller anden måde så kollapser det og danner stjerner. Og meget tit, så er det ikke sådan, at man bare danner én stjernegang, man danner typisk en gruppe af stjerner. Og for eksempel Plejaderne her, eller syvstjernen, det er sådan en åben stjernehob, det vil sige, det er stjerner, der hænger sammen ved hjælp af deres gravitation. Og med tiden, så falder stjerner fra, de bliver ligesom slynget ud, og så bliver de til almindelige diskstjerner, ligesom vores egen sol. Så man kan sige, når man først har dannet dem her, så fordamper de lige så langsomt i løbet af nogle 100 millioner år. Men så Plejaderne, de er cirka 200 millioner år gamle, så de vil altid være forholdsvis unge. Se, her har vi en modellering af en gassky. Og det er bare for at vise den form for stjernedannelse, som jeg taler om, og man får den her type af en åben stjernehob, hvor fra den samme gassky får man en hel masse stjerner, som faktisk er dannet over den samme, altså nogenlunde samme sammensætning, der de er lavet fra den samme sky. Men I kan se, at de der områder, der er høj tæthed, der begynder man så at lave stjerner, og det er sådan en kæmpe simulering, det her. Og de her åbne stjernehobe, altså det kan være fra nogle få, det kan faktisk være fra nogle få stjerner til 10.000 af stjerner, så det er meget forskelligt, hvor store det er, og det har også betydning for, hvordan de overlever. Og mange af dem vil også gå i opløsning, inden de sådan rigtig kommer ud af den modersky, de kommer fra. Og det kan være fordi, at en supernova går af, eller noget andet sker. Så her ser man så ligesom sådan en åben stjernehob. Godt. Men nu går vi til de rigtige data, bare lige for at vise det. Så hvis vi forestiller os det her, det er vores Mælkevej, og her har vi et område, det runde område. Det svarer så til det her runde område her, hvor vi har solsystemet i midten. Og hver eneste af de her prikker, det er sådan en åben stjernehob. Og farven på den, det siger noget om, hvor gamle de her stjernehobe er. Og det, man lægger mærke til, det er, at de fleste af dem er blå. Det vil sige, at de er forholdsvis unge, altså 100 millioner år. Og hvis vi går op til tiden af en milliard år, så er der meget, meget få af dem. Jeg kan faktisk kun finde en her. Og det er simpelthen, fordi de fordamper. Altså stjernerne falder fra, og man kan sige, at det går i opløsning med tiden. Men de her stjerner eller stjernehobe, de indeholder information om den stjernedannelse, der er sket i solens nabolag. Og hvis jeg bruger det og gør en lang historie kort, så får man en kurve, som ser nogenlunde sådan her ud. Og det skal forestille den supernova-aktivitet, der har været over de sidste 500 millioner år, altså 500 millioner år her, og nutiden her. Så det, vi lægger mærke til, det er, at vi har på nuværende tidspunkt en forholdsvis høj aktivitet, og vi skal faktisk tilbage omkring 300 millioner år, før vi havde en aktivitet, der var lige så høj. Og man kan sige, at det meste af tiden, der har faktisk supernova-aktiviteten været lavere. Og det passer faktisk også smukt med isotoper i jernmeteoritter.
at den kosmiske stråling har været lavere med omkring 20%. Det passer faktisk meget godt med den her figur. En anden ting, vi ser, det er, at forskellen fra top til bund, det er næsten en faktor 3. Det vil sige, at vi har forandringer her, hvis det er kosmisk stråling, og vi forestiller os, at det er solens nærhed, at det er en størrelse over 300% ændringer i den kosmiske stråling. Så hvis der er en sammenhæng, og man kan sige, at det er jo sådan set et uafhængigt tjek på den mekanisme, vi taler om, hvis den også virker her, så har det jo intet at gøre med solaktivitet, fordi det her det er, hvad der gør med stjerneprocesser. Spørgsmålet er så, hvis vi begynder at sammenligne det med jorden. Og jamen, hvordan kan vi sammenligne? Jamen, der skal vi jo bruge de resultater, der er fra geologien. Og der er, altså det vi siger her, det er Grand Canyon, og alle de her lag, det er jo fordomstiders havbund i forskellige lag. Og der har geologien og andet i øvrigt over de sidste 50 år, de har jo altså gjort landvindinger, dels ved igennem isotoper, og så kan man datere de forskellige lag. Man kan finde ud af, hvordan livet har, hvad det er for noget liv, der har været, altså gennem fossiler. Man kan se, hvad havniveauet har været tilbage i tiden. Man kan se, om der har været glaciationer. Og i det hele taget, så får man så information om, hvordan klimaet har været, og i det hele taget evolutionen, altså hvordan livet har udviklet sig. Og hvis vi nu tager den første del her, hvor vi bare kigger på, hvornår der har været glaciationer, og hvornår det har været koldt og varmt på jorden. Så hvis vi ser heroppe, der har jeg den her bjælke. Og den første periode her, det er, hvor vi har glaciationer, altså en kraftig glaciation, der har vi jo iskapper, både på Antarktis og over Grønland. Men så har vi en periode her, hvor der faktisk ikke rigtig er nogen iskapper, men der er bare sådan sporadisk koldt en gang imellem. Næste gang, der kommer store iskapper, det er fra 300 millioner år siden. Det passer meget smukt med, at vi har en forholdsvis høj supernova-aktivitet. Så har vi noget koldt hav igen her, så har vi noget varmt, så får vi noget koldt igen, hvor den er høj, og til sidst her. Så vi ser en meget smuk korrelation. Men vi kan faktisk gøre det endnu bedre, fordi har noget, altså det her skalddyr har faktisk levet lige siden Cambrian i forskellige afarter. Og ved at måle på ilt-18 i den skal, så kan man sige noget om, hvad temperaturen var i det vand, da den blev dannet. Og det vil sige, at vi kan opfatte det her som fossile termometer. Og hvis vi for eksempel ser på temperaturen over de sidste 200 millioner år, hvor vi har nogle forholdsvis gode data, jamen, så hver eneste af de her prik, det er så en undersøgelse fra sådan et skalddyr. Og der ser man, hvordan at det har gået op og ned, og der faktisk er en tilsyneladende god korrelation imellem temperaturen og så den røde kurve her, som er den kosmiske stråling over den periode. For eksempel her, der har vi glaciation af Antarktis. Så kommer der en periode, hvor det faktisk tør, hvor iskappen bliver langt mindre, og så fryser den til igen. Altså, det er som om, at man kan se nogle af de her detaljer. Så kommer vi et skridt videre nu, for nu vil jeg prøve at tale lidt om, hvad implikationerne er så for livet. Fordi det er sådan, at det er jo klart, det er solens energi, der leverer det, der skal til for at kunne have liv på jorden, så vi har en given bioproduktion. Og typisk så er det omkring de 200 meter, eller øverste 200 meter i havet, at vi har den her bioproduktion. Se, når det er koldt på jorden, så er der en stor temperaturforskel imellem ækvator og pol. Og det gør, at der er en rigtig god mixning. Vindene er stærke, og det betyder, at der bliver leveret næringsstoffer til havet i form af fosfor, jern og nitrogen. Og det vil sige, at man kan have en forholdsvis høj bioproduktion, hvis man har en god omrøring. Og det liv, som skal man sige, dør, og de næringsstoffer, som så går i opløsning og begynder at falde ned på bunden,
jamen hvis man har en god omrøring, når det er koldt, jamen så kan de så komme ind i systemet igen. Det betyder, at når man har et koldt klima, så kan man faktisk få en større bioproduktion. Og det andet, det er, at man får nogle sedimenter, som man kan, altså for eksempel inorganiske carbonsedimenter, der kan man se, hvor meget carbon 13 der er i forhold til carbon 12. For det er sådan, at livet vil hellere optage carbon 12, end det vil optage carbon 13. Det betyder, at hvis du har en stor bioproduktion, så er mere carbon 12 bundet i det levende materiale. Det vil sige, at i havet er der mere carbon 13. Så hvis man kigger på sådan nogle inorganiske sedimenter og kigger på carbon 13, så siger det noget om, hvordan livet har haft det, altså hvordan det har varieret, hvor meget biomasse der har været. Og det er det næste og næstsidste resultat, jeg vil vise jer. Så det her, det er den kurve for den kosmiske stråling, eller supernova-raten over den periode. Og det her, som kommer nu, det er ændringen i carbon 13 over den samme periode. Og der ser man, nu har jeg desværre ikke fået en middellinje på, men middellinjen den følger stort set kurven hele vejen. Og det vil sige, at de betingelser, der har været for livet, er på mange måder sat af de supernovaer, der har været i solsystemets nærhed. Og altså det er et bemærkelsesværdigt resultat, at det forholder sig sådan, fordi normalt så tænker man jo på jorden som værende ret isoleret, og de processer, der foregår, det har noget at gøre med altså, hvordan kontinenterne er fordelt osv. Altså over de her 500 millioner år, der har kontinenterne jo bevæget sig ud over det hele. Og ikke desto mindre, så er der sådan en sammenhæng. Nu hører vi meget tit, altså selv på den her tidsskala her, altså geologiske tider, der taler man om, at CO2 er det, der har styret klimaet. Og hvis vi faktisk ser på, hvordan CO2 har varieret over den samme periode, her har jeg CO2-niveauet, det er så logaritmisk, så det her er 100 ppm, og det er 1000 ppm, og det her det svarer cirka til 300 ppm. Der kan man så se, at niveauet af CO2 er faktisk steget ganske gevaldigt, når vi går tilbage i tiden. Og det følger sådan nogenlunde. Dataen er faktisk ikke særlig gode. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at altså CO2 kan mange ting, men det kan ikke styre supernovaerne ude i verdensrummet. Så meget tyder på, at grunden til, at det her varierer på den måde, det har at gøre med livet på jorden. Når at der er god omrøring, når det er koldt klima, der er god omrøring af næringsstoffer og andet, jamen så har vi en høj bioproduktion, og det gør så, at indtaget af CO2 i det levende materiale, den er stor, hvorimod hvis vi går til varmere perioder, så kan man ikke opretholde helt det samme. Vulkaner og andet, det udspyrer, men det bliver ikke rigtig optaget, så man får meget højere partialtryk af CO2. Så det er formodentlig livet, der styrer det. Og det er i sidste ende så, supernovaerne, som styrer klimaet, som så derigennem styrer betingelserne for livet. Så lad mig slutte af med at konkludere, at det ser ud som om, at ændringer i kosmisk stråling, når der er en forandring i det, så er der altså også en forandring i jordens klima, og der er rigtig meget empirisk underbyggelse for det. Og vi mener, at det er skyerne, som er de vigtige i det her. Det er nøglen til at forstå det. Og mekanismen, den går igennem aerosoler. Altså, at ioner og aerosoler, de hjælper til at danne de skykondensationskerner. Og når vi først er fat i skyerne, jamen, så er vi selvfølgelig fat i energibudgettet for jorden. Og det sidste, vi så her, ikke, det er, at hvis vi begynder at forstå de her ting, jamen, så vil vi begynde at forstå, hvorfor at forholdene på jorden har ændret sig så meget, som de har gjort. Det var slutningen. Tak. Tak,
Man skulle tro, du havde timet det, fordi der er plads til spørgsmål. Er der nogle spørgsmål? Jeg synes, vi introducerer os, når vi stiller spørgsmål, hvem vi er, og så stiller vi spørgsmålet. Lars Pram, jeg har lige, det var en meget interessant præsentation naturligvis, og giver anledning til en masse overvejelser, men det er også et meget kontroversielt emne, som vi alle sammen ved. Så jeg har lige et spørgsmål vedrørende vandstandsvariationerne, fordi du nævnte, at du kunne se fra vandstandsmålingerne den 11-års cyklus i solperioden. Nu har vi meget detaljerede vandstandsmålinger de sidste 20 år fra Topex, Poseidon, JSON-satellitterne. Kan du også se den 11-årsperiode i de sidste 20 års målinger? Yep. Fordi der har vi jo haft den der cirka 3 mm stigning per år. Ret konstant, men kan man så den elvårsperiode? Jamen det er retten, vi ser på. Det er ikke, altså, så den lineære trend er taget ud. Så det er variationer oven på den. Men vi har faktisk publiceret en artikel for nylig, hvor vi ser på satellitdataene, hvor at, det er helt uafhængigt af de data, jeg lige viste dig her. Der får vi samme resultat og samme energi, som går ind i havene. Ja. Så satellitterne understøtter det. Ja, er der flere spørgsmål? Så løber jeg med mikrofonen i hvert fald. Jamen, så tror jeg, vi siger tak til Henrik Svensmark for et spændende oplæg. Jeg håber, vi ses igen kl. 12. Vi holder en lille pause.